fremtidens livsopfattelse. Og det kan selvfølgelig godt se lidt dristigt ud. Ja, måske ligefrem formasteligt, når man sådan tør udtale sig om, hvordan fremtidens mennesker skal se på tilværelsen. Men jeg synes, jeg har ret fast grund under fødderne i det, jeg bygger på en tendens i den menneskelige tekniske udvikling, som ikke er til at tage fejl af. Og den tendens, jeg tænker på, den går ud på, at denne tænkning bevæger sig, har bevæget sig fra særstandpunkter, fra konkrete særopfattelser, der har været gældende i bestemte historiske perioder, i bestemte folkeslag, til synspunkter, som har større, som omfatter større og større dele af tilværelsen, og som bygger på mere og mere generelle principper. Med andre ord, så kan man sige, at den tendens i vores måde at tænke på, den går fra snævre lokale synspunkter til brede lovmæssigheder, fra delsynspunkter til helhedssynspunkter. Og det er jo netop den tendens, som præger videnskaben. Videnskaben, den forsøger jo at forklare flest mulige fænomener med færrest mulige love. Lad mig nu med det samme sige, at jeg tror ikke, at fremtidens med livsopfattelse vil være en materialistisk art. Materialismen, det er en børnesygdom i tænkningens historie. Jeg er helt sikker på, at fremtidens mennesker vil være klar over, at det allermest vigtige i tilværelsen, det er noget udefinerbart levende, som eksisterer bagved de fysiske former i de levende væsener, og ligeledes noget udefinerbart levende, der eksisterer bagved det fysiske univers fremtræden. Og at det er dette levende element, der bruger henholdsvis stoffet og verdensloven. Se, Martinus' verdensbillede, det mener jeg opfylder netop disse principper. Og det er derfor, jeg tror, at det verdensbillede hører fremtiden til. Nu kan jeg jo ikke gå ud fra, og jeg vil næsten håbe, at I ikke alle sammen kender til Martinus' verdensbillede på forhånd. Og for dem, der ikke kender noget som helst til Martinus, så må jeg lige indskyde et par bemærkninger og gøre opmærksom på, at Martinus er en dansk tænker og filosof, der levede fra 1890 til 1981, og som skrev en række bøger om sin filosofi. Hans hovedværk hedder Livets Bog fra 1-7, og det er netop i disse år ved at udkomme på Borgens Forlag. Men mere havde jeg egentlig ikke tænkt mig at sige om personen Martinus. Men jeg vil derimod komme en hel del ind på det verdensbillede, som Martinus har skabt. Martinus fremstiller verdensalvet som et eneste altomfattende levende væsen, som han kalder guddommen, som vi alle er dele af. Han fremstiller alle levende væsener som værende i besiddelse af samme værdi. Der er ingen, der er mere end andre, der er ingen, der er mindre end andre, men man kan være på forskellige udviklingstrin. Og alle levende væsener har en udødelig personlig kerne, og derfor har de også et evigt liv. Livsudfoldelsen, ja, den er en kombination af fri vilje og lovbundenhed. Levende væsener, de har i meget stor udstrækning fri vilje, men naturligvis inden for disse grundlæggende universelle love, men der er altså meget vide rammer for de levende væseners valgmuligheder. Nu skal vi prøve her at følge Martinus' beskrivelse af et udsnit af de levende væseners udvikling på denne klode. Men lad mig starte med at sige, hvad der efter Martinus' opfattelse er meningen med hele den udvikling, der er fundet sted her på jorden. Det er dette at skabe et virkelig fredsrige, hvor kultur, kunst, videnskab og kærlighed for alvor vil blomstre.
baseret på, at alle mennesker, ud fra deres egen erfaring, har udviklet kærlighed til hinanden og kærlighed til at leve der. Vi ved jo, at denne klode har startet sin udvikling for ca. 4-5 milliarder år siden. Kolossalt tidsrum. Man kan stadig forestille sig. Vi ved også noget om, at den dengang har været omtrent ligesom solen her i dag, bestået af stråleformig mineralsk energi, og at den efterhånden på grund af den kulde, som var stadigvæk er ude i verdensrummet, fik en størknet overflade, der efterhånden blev mere og mere fast, men jo i mange, mange millioner år har været meget, meget urolig på grund af stadige vulkanske udbrud. På et tidspunkt, da temperaturen i jordens atmosfære kom under vandets kogepunkt, indtraf der nogle voldsomme koncentrationer af vanddamp og nogle vældige regnskyld, som efterhånden opfyldte alle de lavere dele på jordens overflade, sådan at havene og søerne blev til. Men indtil dette tidspunkt, der var jordkloden udelukket på et rent mineralsk stadium. Og nu ved vi jo godt, at det er almindeligt synspunkt, at mineralerne, det er døde stoffer. Men hvis man har den opfattelse, så er det jo et stort mysterium, hvordan de millioner og alle millioner af planter og dyr, som sidenhen udviklede sig på kloden, hvordan de overhovedet er blevet til. De er jo levende, det er der jo fred af enighed om. Hvordan kan det levende opstå af det døde? Det er virkelig et mysterium, som har været svært ved at knække for alle, som har tænkt over det. Og i virkeligheden, så er det også et paradoks. Sådan forholder det sig ikke, efter Martinus opfattelse. Livet, det er nemlig aldrig nogensinde opstået. Livet er i sin egen kerne udødeligt, og derfor er de levende væsener også udødelige. Men, og det betyder, at de mineralske stoffer også på en eller anden måde repræsenterer liv. Når der er liv, så må der være bevidsthed, og så må der være oplevelse. Men se, den form for oplevelse, som mineralerne har, fortæller Martinus, den hører slet ikke denne verden til. Der findes nemlig mere end blot den fysiske verden. Egentlig består hele verdens alted af to rum, eller to afdelinger, kan man sige. Nemlig en fysisk verden, det er den, vi ser omkring os. Men så desuden en langt, langt større åndelig verden, bestående af stråleformige energier. Og denne åndelige verden, ja, den kan jeg ikke komme så meget ind på i aften. Som jeg startede med at sige, så er jeg nødt til at nøjes med sådan en foredrag i et udsnit af Martinus' verdensbillede. Men må jo så altså også her og der gøre opmærksom på, at det er et udsnit af noget, der er meget, meget mere. Og for mineralernes vedkommende, der gør det sig altså gældende, at de har deres bevidste oplevelse i dette andet rum, altså i den stråleformige åndelige verden, i denne lysverden. De kan slet ikke opleve noget i den fysiske verden. De har ikke noget nervesystem, de har ikke nogen udviklet organisme her i den fysiske verden. Men vi ved jo, som sagt, at planteriget og dyreriget har udviklet sig ud af tilsyneladende den rene, døde, mineralske materie. Planterne og dyrene, det er med andre ord mineralske væsener, der efterhånden i den fysiske verden har udviklet sådanne organismeformer med sådanne sanser, at de efterhånden er blevet i stand til bedre og bedre at opleve de ting, der foregår i den fysiske verden. Som sagt, kan man opdele alle de organiske væsener på jorden i de to store grupper, planteriget og dyreriget. Og disse to riger er, fortæller Martinus, to trin i de levende væseners udvikling ind i den fysiske verden. Planteriget er det første trin, det mest primitive trin.
Planterne, de har jo ikke den bevægelsesfrihed, som dyrene har. De står fast på deres rod. De har heller ikke udviklet nervesystem. De har ikke sanser på samme måde, som dyrene har. Men alligevel, så er de også på deres trin i stand til at opleve noget i den fysiske verden. Martinus udtrykker det på den måde, at han siger, planterne, de har en anelsesbevidsthed. De er i stand til at ane, det vil sige, de har en vag fornemmelse af det, der sker i den fysiske verden. Og det er naturligvis særligt de mest voldsomme og drastiske påvirkninger, de er udsat for, som de kan opleve. De finere nuancer kan de ikke opleve. De kan fx opleve forskellen imellem solens lys og varme på den ene side, og på den anden side mørket og kulden og natten og vinteren. Og vi ser jo også, hvordan blomsterne folder sig ud for varmen, og igen folder sig sammen over for kulden. Det er altså en meget vag oplevelse for planterne har. Der er en anden ting, jeg også godt vil gøre opmærksom på, ikke fordi vi ikke ved det, det er en bekræftelse på, at vi alle ved, det er nemlig planterne skønhed. Der er ikke noget så smukt som blomster. Hvis man glæder hinanden, så giver vi hinanden blomster. Det har også noget med det her at gøre, i det Martinus fortæller, at også planterne, ligesom mineralerne, stadigvæk har en stor del af deres primære oplevelse i en helt anden verden, nemlig i den åndelige lysverden. Og når vi oplever skønheden i blomstens farver, form og duft osv., så er det på en måde et genskin af en overjordisk salighed eller lys, som sagt, og dækker i anden verden. Planterne har altså ligesom to former for bevidsthed. Det er der mest bevidsthed, det har de i den anden verden, og så er de ved at opbygge en lille, vi kan kalde det, fysisk bevidsthed i den fysiske verden, baseret på de anelser og fornemmelser, som de efterhånden får, og som gradvis bliver tydeligere og tydeligere. Planterne er i en udviklingsmæssig situation, hvor de længes efter at opleve mere i den fysiske verden. Deres udvikling går mod det fysiske, og ikke imod det åndelige, som vores udvikling gør for øjeblik. Planterne de er på vej ind i materien, og det er derfor, at de gradvist udvikler sig til dyr. Dyr er nemlig planter på et senere stadium. Det er et andet trin på vej ind i den materielle verden. Og der ser vi jo netop, hvordan dyrene har de egenskaber, som, ja, nu postulerer jeg selvfølgelig, når jeg siger, som planterne gerne ville have. Dyrene kan nemlig bevæge sig fra sted til sted, hvad de nu har fire ben at løbe på, eller seks som insekterne, eller de har vinger, eller de har finner, som fiskene kan boldre sig i havet, eller som sagt, som fuglene boldre sig i lufthavet. Dyrene har en fantastisk bevægelsesevne, de kan komme rundt i det fysiske univers og kan bruge deres sanser til at opleve alle de mange nuancer, som er oplevet i det fysiske verden. Og de har udviklet glimrende sanser netop til det. Skarp synssans, skarp høresans osv. Men ser vi nærmere på dyrene og dyrens måde at leve på, så kan vi ikke komme udenom, at der er et særligt ikke-tiltalende princip, som præger dyrenes væremåde, og det er det dræbende princip. Det dræbende princip giver sig udslag i, at alle dyr i større og mindre grad må dræbe for at leve. For rovdyrens vedkommende, der er det jo åbenbart. De må dagligt dræbe andre dyr for at leve af deres kød og blod. Men også de planteædende dyr, de dræber jo også. Selvom de altså kun dræber planter. For dem er det altså også nødvendigt at indtage organisk stof fra andre levende væsener, optage deres organisme for at få energi af det. Se, at dyreriget i den grad er præget af dræbeprincippet, det er jo, rummer jo nok den største anstødssten for mennesker, som gerne vil have et humanistisk livssyn, men ikke synes, at den livsform stemmer særlig godt
med en positiv filosofi. Derfor kræver det en forklaring, hvorfor dyreriget dengang er præget af dette tilsyneladende negative principper. Og Martinus har en udmærket forklaring på den. Martinus giver nemlig udtryk for, at planterne, og lige at vende tilbage til det, i virkeligheden er sovende væsener, rent åndeligt talt. Se, jeg startede jo med at sige, at de levende væsener er evige. Og jeg kan ikke fortælle om den evighed på en gang, det må nøjes med et udsnit. Men når man har en evig tilværelse, så kan man godt forestille sig, at den må forme sig som en udvikling, og også ind imellem som en degeneration af visse evner. Man kan godt tænke sig, at de levende væseners evner må gennemgå visse kredsløb. Og det er netop tilfældet. De åndelige evner hos de levende væsener, de vil i visse perioder, i visse rytmiske perioder i deres evige liv, der vil de blive indskrænket til et minimum. Og det er simpelthen for at opfylde hvilens princip. Hvile, det har man jo også behov for. Det ved vi da i hvert fald også, at man har. Og planteriget, det er netop et rige, hvor en de levende væsener kommer til at opleve, fordi de har behov for det, en hvile periode i deres evige tilværelse. Hvile fra åndelig aktivitet. Men på den anden side, så skal en hvile jo helst ikke være evig, så dør man jo. Derfor må der efter en sådan hvileperiode, der må indtræde en udviklingsfase, hvor der sker en opvækning. Og det er det, der sker i dyreriget. Dyreriget er præget af, at dyrene eller planterne på ny skal have opvagt deres latente eller sovende åndelige evner. Og det er det, der er formålet med det dræbende princip. Det dræbende princip, det tvinger jo dyrene til at være overvågne, være opmærksomme i praktisk talt af en sekund i deres liv. Det gælder både dem, der er bytte for rovdyr. Du må hele tiden være på vagt for at undgå fare, overfald, dræbt i kvarteret. Men det gælder jo også rovdyrene. Hvis ikke de spænder deres evner til det yderste dagligt, så får de aldrig noget bytte, så får de aldrig noget føde, og så må også de dø af sult. Og hvad er det så for åndelige evner, der bliver drevet frem af denne farefulde tilværelse i dyreriget? Ja, jeg skal nævne tre af vigtige sider af de åndelige evner. Og det første, det er den religiøse side af det levende væg. Har nogen så mig til at det her. Det første side, det er det religiøse princip. Se, det religiøse i væsenet, det eksisterer faktisk også evigt. Det hører ligesom med til det levende væsens evige udrustning. Men i dvaleperioden i planteriget, der er det religiøse indskrænket til at være bare et talent i væsenernes overbevidsthed. Men på grund af den farefulde tilværelse i dyreriget, så vokser dette talent på ny frem. Når dyrene, siger Martinus, er i overhængende livsfare, og ikke kan se nogen udvej for at undslippe, så skriger de. Og det skrig, dødsangstskriget, er dyrenes på dette tidspunkt første ubevidste form for bøn til en guddom eller forsyn, som det på det tidspunkt endnu ikke har nogen bevidst evne til at forestille sig, men kun den allersvageste anelse om eksistensen af. Og dette religiøse talent, det udvikler sig så videre, og på det tidspunkt, hvor det kan udmønte sig i nogle forestillinger om, hvem det er, man beder til, hvad enten det er en gud, eller det er mange flere guder, ja, så er der egentlig ikke længere tale om en dyr, men så er vi på vej til vores egen race, altså til det menneskelige stadium.
Den anden side af det åndelige liv, som skal vækkes på ny, det er følelseslivet. Når dyrene på den måde, som det er tilfældet, må dræbe hinanden, så viser det jo ganske klart, at de ikke har nogen medfølelse for hinanden. De erkender faktisk ikke, at der er andre levende væsener. En løve eller en antilope, der overfalder, der overfalder en antilope, har jo ikke nogen som helst idé om, at den antilope er et levende væsen, og at den dræber, og dermed i virkeligheden overtræder livsloven. Det har disse dyr ikke nogen som helst fornemmelse af. De overfalder blot byttet, fordi de skal leve, fordi de skal have føde. Men efterhånden som dyrene, og det gælder som sagt også rovdyrene, i flere og flere situationer oplever lidelser på grund af de mange farer. Det kan jo også være naturkatastrofer, vulkanudbrud og jordskælv og oversvømmelser og tørke osv. Alle dyrene, selv de største og de stærkeste, kommer ud fra mange situationer i junglen, som de ikke kan klare. Og alle disse situationer, alle disse lidelsesoplevelser, de udvikler gradvist dyrenes latente følelsesmæssige evner. Sådan at de for det første bliver mere og mere følsomme over for de ting, over for de indgreb i deres organisme udefra. De får en højere og højere smertetærsk. Men for det andet, så kommer de på et tidspunkt til et skelsættende hjørne i deres udvikling, nemlig der, hvor de er i stand til også at føle rent åndeligt. Og hvad mener jeg med at føle åndeligt? Jo, der mener jeg, at det levende væsen også i overført forstand kan føle smerte inde i sig selv, når det ser, at et andet individ er i nød eller oplever smerte. Altså, der er i den situation ikke tale om direkte indgreb i egen organisme, men i en andens organisme, og alligevel kan man føle det på en måde, som om det var i ens egen. Med andre ord, med åndelig udvikling af følelsen til et åndeligt stadium, der mener jeg altså udvikling af medfølelse. Og det er et meget, meget vigtigt punkt at nå til. Medfølelsen er, forklarer Martinus, grundlaget for at føle medlidenhed. Og det er det samme som grundlaget for næstekærlighed. Al næstekærlighed, al virkelig humanisme, udspringer af den evne til at kunne føle med i, hvad andre opfører. Og der kan vi igen sige, at kommer man til det punkt, jamen så er der heller ikke længere tale om dyr i ringkultur. Men så er vi kommet til vores egen race, så er det sådan en ting, som man har udviklet på vores stadium som menneske. Det er noget, der tilkendegiver os mennesker. Det er kendetegnet, vil jeg sige, os mennesker. Og den tredje ting i den åndelige udvikling af dyrene på grundlag af det grebende princip, det er intelligens. Det er klart, lever man i en farefyldt tilværelse, hvor man skal flygte fra fjender, eller skal overvinde overliste sit bytte, så må man spænde sine evner til det yderste. Så må man lægge mærke til alle mulige detaljer i naturen, holde fast på årsag og virkning, holde fast på erindringen, så det bliver en erfaring, som man kan bruge, og på den måde udvikler intelligensen sig gradvis, og vi ved jo, at på et tidspunkt når et stadium, hvor man også kan lave redskaber, bruge redskaber i det daglige, i denne kamp for tilværelse, og til at begynde med, der bliver det jo, ja, jeg har sagt desværre, det, sådan skal man ikke sige, det er jo et naturligt stadium, der bliver det selvfølgelig våben, det bliver buer, pil, det bliver spyd, det bliver økser, osv., hvorved man ligesom kan forstærke det dræbende princip. Og det bliver netop forstærket på de første menneskelige udviklingsstadier. Men i og med, at det dræbende princip bliver forstærket, så bliver den spore, som ligger heri, nemlig i form af smerte, den bliver også forstærket, og dermed så bliver selve udviklingen forseret, og det er kun positivt. Ser vi nu på
mennesket. Ja, mennesket, det er på en måde et dyr, i hvem disse tre åndelige facetter har udviklet sig til et stadium. Det religiøse aspekt, det følelsesmæssige, og endelig også det intelligensmæssige. Det er det, disse egenskaber, der først og fremmest adskiller os fra dyrene, men det er jo stærkt blandet op med de dyriske instinkter. Det må vi jo indre. Det er jo stadigvæk egoismen og selvopfattelsesdriften, der er der højeste grad af det styrende motiv endnu på vores menneskelige stat. I kender sikkert alle sammen Johannes V. Jensens værk, Den lange rejse. Det er jo et fremragende værk. Det er jo fantastisk, som Johannes V. Jensen har været i stand til at have indlevelse med hensyn til de mange, mange trin på vejen fra livet i junglen på lige bundet dyrene og frem til vores stadion i dag, hvor vi jo trods alt har fået magt over naturlovene og elementerne, så vi i høj grad kan lade dem arbejde for os, så vi kan leve på en civiliseret liv. Det er jo fantastisk mange stadier, vi har været i. Og den beskriver han på en meget indfølgende og meget fin måde. Jeg er ikke i tvivl om, at mange af de ting, han skriver om, er rigtige. Men det stadium, vi er på for øjeblikket, noget praktisk, det kan man godt sige, det er et kritisk punkt i menneskets udvikling. Netop fordi vi har fået magt over naturkræfterne. Vi ved alle sammen, vi bliver dagligt bombarderet med oplysninger fra radio og TV, at man i dag er i besiddelse af så voldsomme våben, at der er flere gange af, hvad der er nødvendigt til at udrydde hele jordens befolkning. Og der er ikke noget at sige til, at pessimistiske mennesker kan tro, at det hele en skøn dag ryger i luften. Martinus giver udtryk for, at nok har mennesken en fri vilje, men de har ikke fri vilje til at springe jorden i luften. Hele denne lange udvikling, som menneskeheden har været igennem, af den, har på sin vis været styret. Det er, som jeg nævnte til at begynde med, en kombination af lovbundethed og fri vilje. Den fri vilje, den er de levende væsener nødt til at have i stor udstrækning, og mennesken til at have det, fordi de skal eksperimentere med tilværelsen for at få viden. Hvis ikke man eksperimenterer med livet, så får man jo ikke noget at vide. Så bliver man jo ikke klar over, hvordan tingene virker. Og det er jo netop det, menneskene gør. Som sagt, eksperimenterer vi med våben. Vi eksperimenterer med giftstoffer, med medicin, landbrug, madvarer, luftforurening. Vi eksperimenterer med politiske systemer. Vi eksperimenterer med stimulanser. Vi eksperimenterer med vores helbred. Vi eksperimenterer med ægteskaber. Vi eksperimenterer med pædagogik. Der er praktisk talt ikke det område, hvor vi ikke prøver alle muligheder. Og det er jo også den eneste måde, hvorpå man kan få viden, og til syvende og sidst kan få visdom. Men Martinus fortæller, at på trods af disse frie muligheder for at eksperimentere, så er der også nogle usynlige barrierer, nogle usynlige grænser omkring menneskeheden, som vil sikre, at det ikke går over til det. Men at udviklingen bliver styret i den rigtige retning, nemlig fremad imod skabelsen af det internationale verdensfrihed, fred, frihed, kærlighed, som jeg nævnte her på det. Og for optimisterne, der synes jeg, man må sige, at når der er spirer, der må der også være mulighed for, at der kan komme blomster. Og der er jo mange spirer blandt mennesker. Vi kender jo alle sammen søde, modne, elskværdige, fornuftige mennesker. Og det er jo netop spirerne på den fremtid. Og hvor der er spirer, der må der også være logisk at forestille sig, at der engang kan komme fuld blomster. Men der er en afgørende indvending imod hele dette erfarings- og udviklingssystem, som jeg her har prøvet at beskrive, og det er
døden. Det drevne princips pris i dyreriget er døden, og det drevne princips og prisen for eksperimenterne her i vores menneskelige verden er jo også ofte døden. Men hvad enten det nu er på grund af sygdom eller det eller i dyreriget, at man lever et helt liv ud, så kan man under omstændighed sige, at døden, den kommer jo ind som en stopklods. For hvert eneste levende væsen, hvad enten man lever 30, 40, 50 eller 80 år, så er det dog en begrænset levetid, hver eneste levende væsen har. Og der må vi sige, at hvis døden den skal tages bogstaveligt, så er der faktisk ikke mere at tale om. Så har livet på en måde døbt sig selv. Så kan der ikke være nogen mening med tilværelsen. I naturen, ja, der ser vi altså, som sagt, en udvikling stige lige fra encellede væsener til flercellede væsener, til planter på mange stadier, til dyr, fisk, padder, krybdyr, fugle, virveldyr, mennesker, pattedyr, mennesker. En lang række trin fra primitive, ukomplicerede former til mere og mere sammensatte og mere og mere udviklede livsformer. Men hvis det enkelte individ kun får lov til at befinde sig på et enkelt af disse trin, så er alle de andre trin, de er udelukkende abstrakte for vedkommende. De er på en måde uvedkommende for den pågældende individ. Det har ikke fået forudsætningerne gennem de foregående trin, og det får altså heller ikke lejlighed til at opleve de efterfølgende trin. Det er jo absurd at forestille sig, at naturen skulle have udviklet disse mange trin, uden at der, som Martinus siger, var nogen til at vandre på trinene. Altså, hvis døden i bogstaveligste forstand er en realitet, så har livet ikke nogen mening for det enkelte individ. For det eksisterer i så fald kun lige akkurat på det trin, hvor det nu er, hvad enten det er en amøbe, eller det er en plante, eller det er et andertal menneske. Og for hver individ, der er alle de andre stadier egentlig videre. Der må derfor være en mere logisk løsning på det problem. Og det er der også. Der må være et organismeudskiftningsprincip. Det må være løsningen. Det er klart, at den enkelte organisme, den kan kun leve en vis tid. Den er som en slags maskine, udsat for slitage. Den kan kun eksistere disse 60-70-80 år. Men udviklingen, ja, den har jo altså varet i år millioner. Og for at det enkelte individ skal kunne opnå de kvalifikationer, som jeg nævnte før, at blive alkærlige fornuftsvæsener, så kan man ikke nå det mål. Ja, om man så levede 200 år, så kan man ikke nå det mål. Der må være et organismeudskiftningsprincip, hvorved individerne kommer i besiddelse af en ny organisme, når det gamle er udslidt, og kan fortsætte eventuelt på det trin, hvor det var, og senere på de efterfølgende trin frem mod det store mål. Og vi kan jo også se i naturen, der opstår jo nye organismer. Hver eneste forår, så opstår der jo tusindvis, millioner af nye organismer. Det er jo en kolossal frugtbarhed, der er i naturen. Men, siger Martinus, det er ikke nye væsener, der skabes. Det er de gamle væsener, der kommer igen via organisme fornyelsesprincippet, altså det, man også kalder for reinkarnation. Hvis det var nye væsener, der hele tiden så dagens lys, så ville det være et kolossalt kraftspild. Det er det heller ikke. Det er de samme væsener, der kommer igen og fortsætter denne udvikling. Nu kan jeg ikke her komme nøjere ind på reinkarnation. Det kan man holde lidt foredrag om. Jeg har flere foredrag om. Så her så må jeg nøjes med at skyde det ind som en hypotesedel, kan man sige, af Martinus' verdensbillede. Og vise, hvordan det hører med som en brik i det samlede puslespil.
Og jeg vil tro, at vi på grund af det, jeg har sagt, kan se et altomfattende verdensbillede tone frem. Og grunden til, at jeg tror, at det er fremtidens verdensbillede, det er, at det omfatter alle levende væsener. Ikke bare nogen, ikke bare menneskene, og slet ikke bare kun nogen mennesker. Alle mennesker, alle dyr, alle planter og også mineraler. Alt hører med i dette verdensbillede. Der er intet udenfor. I virkeligheden, så hører mikroverdenen, som er under os, den usynlige mikroverden, den hører også med i dette helhedsbillede. Og det store stjerneunivers, som er over os, det hører også med. Men det kræver flere foredrag for at give en fornuftsforklaring på det. Jeg nævner det her for fuldstændighedens skyld. Alt hører med i et eneste samlet billede. Og som sagt, som jeg nævnte til at begynde med, der er ingen, der indtager nogen særlig position. Alle befinder sig på hver deres aktuelle trin i udviklingen, på grundlag af deres hidtidige fortid og med henblik på deres fremtid. Hver på sit trin. Og de har alle en fri vilje inden for rammerne af nogle universelle lovmændigheder, og de vokser ved egen erfaring. Og der er et positivt mål ved det hele. Det er rigtigt, at der er en guddommelig ledelse bag det hele, bag hele den udvikling. En ledelse, men ikke en ledelse, der bryder ind og går på tværs af den frie vilje. Det er en ledelse, der nærmest må sammenligne med de pædagogiske principper, som vi jo selv bruger, når vi har med uddannelse, og vi har med børn at gøre, og skoler at gøre, så videre. Vi tilrettelægger undervisningen, men eleverne må selv gøre deres erfaring og selv bestemme, hvilke pensag de vil igennem, og hvornår de vil tage eksamen. Lad os så prøve over for dette verdensbillede at se lidt på, hvilke livsfundamenter menneskene har i dag. Der er to livsfundamenter, eller verdensbilleder, der med det samme falder i øjnene. Det er for det første det gamle kirkelige kristne verdensbillede. Det består hovedsageligt af påstande om særtilfælde, der ikke kan forklares ud fra almindelige love. Det var det, jeg var inde på til at begynde med, hvor jeg sagde, at det menneskelige tankes udvikling bevæger sig fra systemer af påståede særtilfælde, der ikke kan henføres til generelle lovmæssigheder, og så til mere og mere generelle lovmæssigheder. Da jeg lavede det her foredrag, der forberedte jeg sådan cirka 10 minutter i kvarters tid til at fortælle lidt om det kristne verdensbillede, som vi egentlig kender udmærket, men altså ud fra det her, den her synsvinkel. Og der vil jeg have påvist, hvorledes dette verdensbillede, altså som sagt er særtilfælde, der ikke kan henføres til generelle lovmæssigheder. Men så vil foredraget altså vare en cirka 5 kvarter, og det vil jeg ikke udsætte jer for. Og da det er den mindst interessante del af foredraget, så vil jeg nøjes med at give jer konklusionen på det. Og konklusionen er altså netop dette, at når man står over for påståede særtilfælde, som for eksempel dette, at Kristus er Guds enbårne søn, som man kun er en af slagsen af, så har man kun en af to muligheder. Og det er at tro det, eller lade være. Det kan ikke henføres til nogle generelle lovmæssigheder. Det vil sige, at det er ikke noget, der gør det til genstand for forståelse. Man må enten tro på det, eller lade være. Så ved I, hvad det er, jeg mener med det. Vi ved jo alle, at dette gamle ortodokse kristne verdensbillede, det får færre og færre tilhører netop af den grund. Fordi mennesker i højere og højere grad kræver forståelse, og forståelse, det kan man kun få ved at se, at fænomenerne kan forklares ud fra almengældende lovmæssigheder. Og hvem kan give det? Ja, det kan jo videnskab. Og med videnskaben, der er vi kommet til det andet store kulturfundament,
som menneskene har i dag. Videnskaben, den er jo virkelig en autoritet i dag. Hvis man spørger om, hvordan et eller andet er indrettet, hvem kommer så til? Naturligvis videnskaben. Og videnskabens credo, eller grundprincip, det er jo, at der ikke findes nogen særtilfælde, men at alle fænomener lader sig forklare under henvisning til almindelige gældende love. Lad mig give et eksempel på det. Der er et af principperne i videnskaberne, der hedder på latin cellula ex cellula. Det vil sige, at enhver celle kommer af en anden celle. En gang i sidste århundrede, eller som jeg vil hellere sige, så sent som en gang i sidste århundrede, der troede man for eksempel, at utøj, lus og lopper og den slags småkravl, de kunne opstå af skidt og snaps. Og alt hvor der var snaps og ulebjørne, der dukkede de frem. Men meget omhyggelige eksperimenter, blandt andet sådan en som Pasteur, beviste, at det er noget vrøvl og sludder. Lus og lopper opstår ikke af skidt og snaps. Levende væsener opstår udelukkende af levende væsener. Altså opstår af livskilde og så videre. Der er ikke nogen overnaturlige former for skabelse. Cellula ex cellula. Lad mig nævne en anden ting. Det er forbrændingsprocessen. Vi ved jo i dag, det er vi lærte i kemi i skolen, at en forbrændingsproces, ja, det er en kemisk forbindelse, hvor kulstof træder i forbindelse med ilt under udvikling af varme. Og det er princippet for forbrænding, lige meget hvor forbrændingen finder sted, og lige meget om det er olie, der forbrænder, eller det er kul, der forbrænder, eller hvad det nu måtte være. Men langt op i sidste århundrede, der mente man, at der var en undtagelse ved vores legemsvarer. Vi har jo alle sammen vist temperatur i organismen. Men hvad er årsagen til det? Ja, man forestillede sig, at det var noget særligt, det var et særtilfælde. Det var noget med nogle lysånder, noget med sjælen og sådan nogle ting, som man ikke kunne definere nærmere, som gav sig udslag i denne legemsvarer. Men også her lykkedes det videnskab gennem omhyggelige eksperimenter, at nå frem til at sige, sludder og brøl, der er heller ikke noget særtilfælde her. Det er det samme princip, der gør sig gældende. Det er kulstof, der forbindes med ilt under udvikling af varme. Det foregår bare på et mikroskopisk plan nede i cellerne, som forbrændingsprocesser der. Altså ingen undtagelser heller på dette område. Når videnskabsmænd mødes, så er der et stort fællesskab i mødet. Og det er netop fordi, at videnskabsmændene har den samme grundholdning til tilværelsen. At de er parat til at anerkende alt for sandt, som er i overensstemmelse med generelle love, og alt som kan gentages som eksperimenter i et hvilket som helst laboratorium, lige meget det er i Rusland, eller det er i Kina, eller i Danmark, eller hvor det er. Det giver et fællesskab, på trods af alle de ting, som i øvrigt har delt menneskene. Så videnskaben, det er søluften mere af. Men det er ikke selve havet. Det er nu, jeg har sagt en fine ting om videnskaben. Nu er jeg så nødt til at trække en lille smule i land igen. For sagen er det, at videnskaben, den nævnte jeg til at begynde med, den form af materialisme, har en børnesygdom. Den er på en måde trodsalder. Og vi kender trodsalderen for børnene. Den indtræder faktisk på flere forskellige tidspunkter, ikke? Hvor børnene har en uimodståelig trang til at tale deres forældre imod, gøre dem imod. Og sådan er det også med videnskaben. Hvem er der videnskabens forældre? Ja, det er jo teologien. Teologien, det var jo det første fakultet. Videnskabens forskellige grener jo vokser ud af religionen og ud af det teologiske fakultet. Og det er tydeligt, at denne videnskab har en vældig lyst til at tale religionen imod og nedgøre den på alle områder. Den har næsten kompleks, kunne man sige, over for religionen. Sådan, at den prøver at tale den imod, ikke bare på de rent fysiske områder, ikke kan som være, hvad det være vil, for der har videnskab, der ved videnskab jo virkelig mere, end religionen gør.
Men også på religionens egne virkelige hellige områder, hvor man nok må sige, videnskaben for øjeblikket faktisk ikke har nogen kvalifikationer. Jeg tænker på der, hvor videnskabsmænd, eller mennesker inspireret af videnskaben, siger, at det kun er det fysiske, der eksisterer. At der ikke er noget åndeligt, der ikke er nogen Gud, der ikke er nogen sjæl, der ikke er nogen mening med livet. Ser vi nu for eksempel på videnskabens analyse af os, af mennesket, så må vi jo indrømme, det er kun fysiske ting, den har fundet frem til. Hjertet for eksempel, som vi jo har været vant til at opfatte som sædet for ædlere og følelser, hvordan beskrives det af videnskaben? Med pumpe, slet og ret, en blodpumpe, der pumper blodet rundt i organismen, og intet andet. Eller hjernen, som vi opfatter som sædet for vores tanker, vores forestillinger, vores fantasier osv. Hvad er det? I videnskabens forklaring, det er en computer. Og bevidstheden, ja, det er den skærm, hvorpå altså resultaterne af computerens virksomhed viser sig. Og alt, hvor videnskaben analyserer tingene, der kommer der kun rent materielle forhold frem. Og med hensyn til naturen, analysen af naturen, ja, der kan vi jo roligt sige, at videnskaben ligesom er beruset af sin succes. Den har været i stand til, ved hjælp af fysiske love, og kemiske love, elektriske love, at forklare kolossalt mange ting. Ja, til synligheden, så er der slet ikke nogen undtagelser på, hvad den har været i stand til at forklare. Og derfor har naturvidenskabens og materialismens filosofer draget den konklusion, at naturens skabelse kun skyldes naturloven. Men det er en fatal fejl. Sagen er nemlig det, at man opfatter begrebet naturloven på en forkert måde. Man opfatter naturloven som om, de er fuldstændig entydige og kun kan medføre ganske bestemte, specifikke skabelser. Men det er jo ikke rigtigt. Naturlovene, de er i allerhøjeste grad fleksible og kan bruges til at skabe næsten hvad som helst. Tag sådan noget enkelt ting som tyngdeloven. Tyngdeloven, den bevirker jo ikke altid, at tingene falder ned af. Vi har da alle sammen set, hvad den løber op af. I en gejser eller et springvand. Eller bare når vi kører i vores bil, og det er regnvejr, og vi kører tilstrækkeligt hurtigt, så begynder vandet at løbe opad på rullet. Hvad er det for noget? Jamen, det er jo fordi, at tyngdeloven, kontrasteres jo af nogle andre love. For bilens vedkommende, når vi kører, så er det noget med trykket, lufttrykket fra vinden. Eller når springvandet springer op af jorden, ja, så er det nogle andre trykkræfter, som modarbejder tyngdeloven. Der hvor jeg vil hen, det er, jeg vil sige, lovene, naturlovene, det er nogle kræfter i naturen, som kan bruges, og som kan bruges på talrige måder. Og det gør vi selv. Når vi laver biler, når vi laver flyvemaskiner, når vi laver maskiner, laver huse osv., så bruger vi naturlovene på forskellige måder. Og det er jo slet ikke tilfældigt, hvordan vi bruger det. Jeg kan da ikke gå hen og bygge et hus. Så må jeg da først tage en uddannelse. En ingeniør kan ikke gå lige hen og bygge en bro, uden han har lært det. Han har modtaget undervisning i mange år af de største kapaciteter. Det vi skal lægge mærke til, det er, at for at bruge naturloven på en konstruktiv måde, så skal man have viden baseret på erfaringer, og i høj grad er virkningen også af en lang række fejltagelser. Altså, for at skabe noget fornuftigt, noget konstruktivt, så skal man have to ting. Man skal have naturlovene, ja vel, men man skal også have en viden til at bruge naturlovene præcis på den måde, sådan at man opnår det, man ønsker at opnå. Det ved vi fra vores daglige tilværelse, fra vores egen teknik. Men så er det pludselig jo altså, at når så man giver sig til at kigge på naturen, så tror man pludselig, at det er det nok med naturloven i sig selv.
Men hvorfor skulle det være det? De ting, der skabes i naturen, de er jo ikke mindre geniale end de ting, vi mennesker kan lave. Det er da rigtigt, at en bil er et virkelig genialt instrument. Men det er et dyr, der også med sine millioner af celler, med sit blodkarsystem, med sit nervesystem osv. En flyvemaskine, ja, den er imponerende, navnlig det er sådan en som Concorden. Meget imponerende endda. Men en fugl, den er ikke mindre imponerende. Jeg vil faktisk påstå, at en fugl flyveevne, den er mere imponerende end Concordens flyveevne er. Tænk hvordan en fugl, den der bolter sig i luften op og ned og ud og ind og så videre. Og så er det lydløst, støjløst, og det er uden forurening. Det kan de ikke klare. Hvad grundlag er der så for at antage, at de ting, som er lavet i naturen, kun skulle være frembragt ved hjælp af naturloven, og ikke også have basis i en viden? Det er der for mig at se ikke nogen grundlag for. Så nu kunne det jo være bare, hvis naturen kunne komme os lidt til hjælp. Hvis nu naturen kunne vise nogle tilfælde på, hvordan det går, når det kun er naturlovene, og der ikke er noget andet formål ved den pågældende. Det har jo været nok. Da jeg sad og lavede det her foredrag, der sad jeg og lavede den problemstilling og tænkte, netop den tanke her, nu havde det egentlig været rart. Pludselig stod det ned i mig, jamen det er der jo egentlig et eksempel på. Ja, ikke bare et. Utallige eksempler på. Nemlig i organismernes opløsningsfase. Vi ved jo alle sammen, at en organisme, den gennemløber et kredsløb. Han starter som foster og udvikler sig som ung mod voksen tilstand og kulminerer på et tidspunkt. Og så begynder alderdommen. Og det er en nedbrydningsproces, der til syvende og sidst ender med, at organismen helt kollapser og døden indtræder. Hvad er det, der sker der? Ja, for det første må vi jo sige, at naturlovene, de gælder jo lige fuldt i den sidste halvdel af et levende væsens liv, som i den første halvdel. Naturlovene er der stadig, men på det tidspunkt, eller i den fase, at der er organismen udsat for så mange ikke målrettede nedbrydende processer for omgivelserne, plus slitagen af selve organismen, at den til sidst bryder sammen. Man kan måske sige det på den måde, at de utilsigtede, tilfældige påvirkninger fra omverdenen, de bliver efterhånden stærkere end, og så er det jo, vi må komme med den faktor, end de konstruktive kræfter, den viden, der i den første halvdel af organismens udvikling har bevirket, at den overhovedet er blevet opbygget og blevet den konstruktive organisme, som den var. Altså, der hvor jeg vil hen, det er, jeg vil sige, den sidste halvdel af en organismes tilværelse, der hvor den går i opløsning, den er for mig at se et strålende eksempel på, hvad der sker, når det kun er naturlovene, men ikke den aktive skabefaktor, opbygningsfaktor, der styrer forløbet. Og hvad er det så, der sker? Ja, der sker altså det, at den nedbrydes. Konstruktionen nedbrydes gradvis her og der, og de forskellige stoffer, som i organismens velmagtsdage formede et fantastisk bygningsværk. Ja, de går ligesom hver til sidst, det smuldrer væk. Og til sidst, når døden indtræder, så går alle stofferne, kulstoffer, ilt og fosfor og kvælstof osv., det går over i naturens kredsløb. Det spredes igen for alle vinger. Der er altså to tendenser i naturen, der ligesom bryder imod hinanden. Den ene er, at stofferne samles på en konstruktiv måde og danner organismer, der er funktionsdygtige. Og den anden proces er, at de går fra hinanden igen, og til sidst danner sig og bliver til ingenting, det vil sige stofferne går over i kredsløbet og er disponible for nye skabelser. Der synes jeg, at vi har et udmærket eksempel på en illustration på, at når det kun er naturlovene, der virker, så det virker selvfølgelig også den fase, men altså ikke den skabende vidensfaktor, så skabes der liv, livets oplevelse.
Og hvordan er det med de ting, vi laver? Altså vores huse og vores biler. Vi ved jo godt, at i samme øjeblik, vi ruller ud fra automobilhandlerens grund i vores nye bil. Ja, for det første så falder det 4-5.000 i bilen, ikke? Men for det andet, så begynder den automatiske nedbrydningsproces på grund af de ikke tilsigtede tilfældige påvirkninger fra omgivelserne, som bevirker, at den til syvende og sidst, måske 10 år senere, ender som skrot. Altså præcis den samme proces. Og naturlovene, de har været med hele tiden. Altså naturloven plus tilfældige, ikke tilsigtede kræfter, de giver en opløsning. Det er kun, når vi arbejder i vores værksteder, vores tegnestuer, og bygger tingene op, og altså kombinerer vores viden med naturloven, så bliver tingene til. Ellers så bliver de opløst. I naturen bliver de til lig, og i kulturen bliver de til skrot. Om naturloven, der må vi altså sige, at nok er de nødvendige for at skabe. Man kan ikke skabe uden naturloven, men de er ikke tilstrækkelige. De er ikke tilstrækkelige. Der skal også et vidensgrundlag for at kunne bruge naturloven. Se, man kan ikke gøre op med materialismen, uden også at tage stilling til Darwinismen. Der er næppe nogen anden teori, som i den grad har givet materialismen vind i sejlene og været i slag imod religionen, som den teori Darwin kom med i 1859, da han udgav sin bog om arternes udvikling på grundlag af naturlig udvælgelse. Herind der udviklede Darwin den teori, at i kampen for tilværelsen i naturen, der er det de bedst egnede, som overlever. Darwin rejste jo jorden rundt med skibet Beagle i 1831-36, og der kom han blandt andet til Galapagosøerne, som I sikkert ved, hvor han gjorde mange naturstudier. Og det var et vildt eldorado for ham, netop med hensyn til at studere, hvordan forskellige arter er opstået. For det første bemærkede han, at der var en vis grundlæggende lighed imellem planterne og dyrene på Galapagosøerne og de planter og dyr, som levede på det amerikanske fastland i nærheden. Men for det andet, og det var væsentligt, kunne han også se, at dyrene på Galapagosøerne, de havde udviklet nogle andre, mere specificerede egenskaber, som gjorde dem bedre i stand til at leve netop på de øer, som tilpassede dem til disse øers klima og terræn og naturforhold og til de andre dyr og planter, som var på øerne. Og han kunne konstatere, at de dyreformer, som ikke havde været særlig udrustet til at kunne klare netop forholdet der, men de var uddøde. Se, den opdagelse, som Darwin her gjorde, den gjorde det for det første af med det synspunkt, at Gud Fader skulle have skabt alt liv på 6 dage. Det var helt tydeligt, at det var et millionårigt skabeprojekt, han her var vidne til. Men for det andet, og det synes jeg, det er vigtigt her i den sammenhæng her, og det er, at det så ud som om, at det også var en almen gældende naturlov, der var bestemmende for dyrs og planters tilblivelse. Og dermed altså var det et argument for materialismen og islam mod religionen. Og den almen gældende lov, ja, det var den, at livet i naturen er en konkurrence eller en kamp for tilværelsen, og at det er de bedst egnede, der overlever den. Altså var der ikke brug for noget guddommeligt skabeprincip. Til synlighed.
Men det mener jeg, det er et andet eksempel på en fatal fejlslutning. Sagen er jo det, at grundlaget for den udvælgelse, som har fundet sted, det er jo, at der hele tiden er blevet skabt nye, bedre, mere tilpasningsdygtige og effektive organismer. Det er udgangspunktet. Der er der jo ikke noget at vælge bort af. Men så er vi jo tilbage ved problemet. Hvordan kan nye og mere hensigtsmæssige organismer overhovedet skabes? Naturloven, vil man så sige. Det er naturloven. Ja, ja. Men så er vi jo ved den problematik, som jeg netop nu har beskæftiget mig med. Naturlovene kan i sig selv ikke skabe nye og hensigtsmæssige organismer. Naturlovene alene, de fører til opløsning og dannelsen af liv. Nej, det er en virkelighed, en fejlslutning. Og jeg tror heller ikke, at Darwin selv gjorde sig skyld i. Darwin var meget bekendt religiøs, og det var han hele sit liv, også på trods af de naturlove, som han opdagede under sine naturstudier der på Galapagos. Måske er der også en anden grund til, at man ukritisk tog darwinismen til indtægt for materialismen. Jeg tror, at jeg kunne tænke mig, at man har syntes, at det var svært at forene tanken om den guddommelige skabelsesproces og så denne kamp om tilværelsen i dyreriget, som man kunne konstatere. Man har nok syntes, at de to ting ikke rigtig harmonerede på hinanden, at Gud skulle skabe de levende væsener ved sådan, at man kan konkurrere om livet. Men det har vi jo så fået en fornuftig forklaring på igennem Martinus-analyser. Det var jo nemlig det, jeg startede med. I det grundlaget var, at planterne befandt sig på et åndeligt sovende stadium, og at formålet med dyreriget var at opvække dyrene åndelige evner til fornyet funktion. Og her var det så, at det drevne princip, altså konkurrencen i dyreriget, havde sin store mission. Og så må vi også tage reinkarnation med. Og reinkarnation siger jo netop, at alle de former, der bliver udkonkurreret, de er ikke dermed lukket ude fra tilværelsen og er en slags høvdspåner, kassabe ting i den store skabelsesproces. De åndelige væsener, der er bag disse organismer, de går selvfølgelig videre og fødes i de nye organismer, de nye og mere effektive former, og kan derved fortsætte deres liv og deres erfaringsdannelse på et nyt niveau. Jeg har tænkt på, at darwinismen, den kan man egentlig også sammenligne, eller få en sammenligning på fra vores egen produktion. Jeg mener, når vi laver biler, for eksempel, så kommer der også hele tiden nye modeller. Og vi ved også, at de nye modeller, de konkurrerer med hinanden. Ford-modellerne og Toyota og hvad de hedder alle sammen. De konkurrerer jo på deres driftssikkerhed, på deres økonomi og på alle de finesser, som vi nu efterhånden kan udstyre sådanne biler med. Der kommer hele tiden nye modeller frem, og de gamle modeller, ja, dem der så ikke rigtig kan klare sig i konkurrencen, ja, de glider jo så ud. Præcis ligesom de dyr, der ikke har de tilstrækkelige egenskaber, ligesom glider ud i udviklingsrækken. Men den omstændighed, at de gamle modeller, bilmodeller, de går ud af produktion, det er jo ikke noget grundlag for os til at mene, at det er bare tilfældighederne. Det er bare tilfældighederne, der har skabt dem. Vi ved bedre. Vi ved, hvorledes de tekniske tegnere og arkitekter og ingeniører, de sidder bøjet over deres tegnebrætter, når dag og nat i disse firmaer, hvor konkurrencen den er på det højeste. Så der skal virkelig opfindsomhed til, tænkning, erfaring, viden for at skabe nye modeller. Også i vores verden. Se, konklusionen på det videnskabelige verdensbillede, det er, mener jeg, at det
det kan ikke opfylde menneskets behov for en mening med livet. Det kan ikke begrunde en positiv moral. Faktisk er det jo lige stedet modsat. Den moral, som man kan uddrage af darwinismen, når man ser på det på den måde, det er jo sådan set det, at det er den stærkeste, der overvinder, der overlever, og det derfor er den stærkeste, der har ret til at leve. For man kan jo sige, sådan er det i naturen, og det er jo naturligt, hvad der er i naturen, det er vel naturligt. Og så må det være rigtigt, at mennesker også lever på den måde. Og det er jo en moral, som absolut ikke er positiv, og ikke peger frem til det fredsrige, som vi gerne skulle have. Og vi ser jo også virkningerne i dag. Vi ser jo en international verdenskrise. Vi ser, hvorledes der er en benhård konkurrence imellem landene indbyrdes. Tag for eksempel Amerika på den ene side, og Japan på den anden side. Hvem går af med sejren i den nye elektroniske teknologi osv. Og den samme konkurrence er der inden for alle brancher. Automobiler, fødevarer, våbenkapløbet. Det er dyrerigets kamp, som vi mennesker har videreført i vores egen tilværelse. Og virkningerne, ja, de er jo sådan set de samme. Nemlig udvikling af opfindsomhed, fantasi og intelligens og effektivitet. Men prisen er for stor for os mennesker. For menneskerne er ikke dyr længere. Og vi ser jo i det daglige, hvordan det skaber personlige kriser for mennesker. Eksistentielle kriser. Den ene menneske efter den anden, de kender I sikkert fra jeres dagligdag, som jeg gør, bukker under for det pres i de firmaer, de steder, hvor de arbejder, på grund af den hårde konkurrence og det store krav, den forjagede tilværelse, som de er tvunget til at leve i, for at de selv og deres firma kan overleve. Og vi ved, hvordan denne vores moderne tilværelse, teknokratiske tilværelse, hvordan den jo skaber ensomme mennesker og angste mennesker og deprimerede mennesker. Men det illustrerer så på den anden side også, at opvækningsprocessen, den er ved at ske fyldest. For det betyder jo, at vi mennesker på vores egen krop, virkelig er ved at blive klar over, at den måde kan man ikke leve på, sådan som man gjorde det i dyreriget. Vi føler, at vi har behov for noget andet. Vi har behov for fællesskab, for varme, for forståelse, kærlighed. Og for at føle, at der er en mening med livet, som vi kan arbejde med på. Og derfor mener jeg også, at fremtidens livsopfattelse, den kan blive sådan, som jeg startede med at skitsere den, og lad mig slutte med i 7 punkter igen at ridse den op. For det første, et verdensbillede, der omfatter alle levende væsener og giver alle lige lær. Verdensbillede, der bygger på universelle love, hvilket blandt andet betyder, at man kan forklare alle ting under henvisning til helt generelle love, som enhver kan prøve efter. Og for det tredje, at man erkender, at der er en levende guddom i almagt, som skaber ved hjælp af disse love. Det var dette med viden, der skal kombineres med lovene, ellers kan ingenting blive til. Og at formålet med guddommens tilrettelæggelse er udviklingen for de levende væsener, netop er at skabe dem om til, at det ikke er så godt at bruge udtrykket skabe, for det giver indtryk af, at menneskene selv er nogle passive væsener, men at bidrage til, at de udvikler sig frem til at blive præcis ligesom kærlighedsfyldte og fornuftige og visdomsfyldte, som deres ophav er, altså den guddommelige almagt. Og det vil jo blive en fantastisk bekræftelse på den gamle testamentlige profeti, der hvor det hedder, lad os skabe et menneske i vort billede efter vort lignelse. Altså at guddommens formål med hele den udvikling og tilrettelæggelse af udviklingen netop er at
at skabe væsener, der har det samme sindelag som ham selv, og så netop som betingelse for, at det kan blive en stor menneskelig harmoni her på jorden. Og det skal være et verdensbillede, som viser, at de lidelser, som vi må erkende, eksisterer, udelukkende er et nødvendigt kontrastprincip, og som jeg nævnte, et opvæknings- og udviklingsprincip for de levende væsener i deres sovende fase. Og endelig til sidst, at man ligesom vil konstatere et verdensbillede, hvorudaf man kan konstatere, når man studerer og følger den tankerække igennem, at man må nå frem til den endelige konklusion, at alt faktisk er så godt. Først når et verdensbillede kan føre frem til den konklusion, når det studeres i livet, først da, mener jeg, er man nået til det virkelige, holdbare verdensbillede, som fremtidens mennesker kan tilgå til. Skal tage en lang række beslutninger hen ad vejen i vores liv, ikke? Om vi vil det ene, om vi vil det andet, om vi vil have uddannelse på arbejdsmarkedet, om vi vil gifte os eller ikke, eller om vi vil søge det ene eller på ferie eller ikke på ferie og så videre og så videre. Altså, hele tiden står vi også for mange udviklingsmuligheder. Men det er jo meget afgørende alligevel for vores fortsatte liv, hvad vi vælger. Og der kommer så et andet aspekt ind af lovmæssighed, nemlig det, at man kan ikke blive fri for konsekvenserne af de ting, man gjorde, og de valgene. Det er årsags- og virkningsloven, eller karmaloven, eller skæbneloven, som Martinus kalder den. Den er ubrydelig. Det levende væsen vil altid høste virkningen af, hvad det selv har sået. Det kommer tilbage til det, altså enten direkte i selve situationen, eller på et senere tidspunkt, så vender man tilbage til det. Det kan vende tilbage på den måde, at man har udviklet nogle negative egenskaber, som man føler, de får en lykkelig skæbne af. Lad os sige for eksempel, at man bruger for meget stimulanser eller stoffer eller den slags ting, dermed kommer ind i et afhængighedsforhold, så er det jo meget tydeligt, at man altså der kommer ind i meget ulykkelige tilstand. Der er en virkning af, at man har valgt forkert. Og det princip, det kan så overføres på alle mulige andre områder. Men tilværelsens sikkerhedsnet, hvad skal man sige, det pædagogiske sikkerhedsnet, det er det, at lige meget hvad individet vælger, og hvilke erfaringsvidensområder det kommer ind i, så vil de altid erhverve erfaringer gennem de fejltagelser, som de har gjort, der vil føre dem tilbage til et sundere og en bedre måde at leve på, fordi de får viden igennem de fejltagelser. Altså, der er ikke nogen afsporinger, for nu at bruge det udtryk. Der er ikke nogen afsporinger, som vil føre noget individ ud i total ødelæggelse, eller i intet ødelæggelse. Det hænger sammen med det, jeg startede med at sige. Det er ikke, kan ikke udrydde sin egen eksistens. Men det kan godt ved gennem uheldige valg og negative ønsker, begær, uvidenhed, der kan det godt komme ind i meget, endda meget lidelsesfyldte tilstand. Men så er vi tilbage til kronprincippet, kan man sige, i hele Martinus filosofi, nemlig det, at det levende væsen på det udviklingsstadie, hvor vi befinder os fra dyr, frem til en gang det rigtige menneske, der skal vi køre en fantastisk masse erfaringer. Og vi har som sagt store, store muligheder med at eksperimentere, også med vores eget helbred. Vi kan komme ind i fysiske sygdomme, vi kan komme ind i psykiske sygdomme, vi kan sågar blive åndssvage. Vi kan selvfølgelig blive, det er klart, præcis alle de tilstande, jeg er mere til, som vi ser omkring os. Vi møder jo mange ulykkelige tilstande, og de er altid i virkning af, at vedkommende selv har, på den ene og den anden tredje måde, har styret ind den vej. Men ingen er kontakt. Ingen er kontakt. Og der har heller ikke været nogen
autoritet eller nogen guddom, der på et tidspunkt har sagt, åh, stop, hertil, ikke længere, det der må du ikke. Hvad skal man sige for eksempel, man kunne godt tænke sig, at lad os sige, at guddommen for eksempel havde sagt, havde lagt en grænse ved brugen af, af narkotiske stoffer. Lad os sige, at han havde lagt en grænse, der sagt, nej, det stopper vi. Det må mennesket ikke. De må ikke tage de der stoffer. Men sådan nogle grænser, den møder vi ikke nogen til noget. Det vil være ligesom at gøre vold på frihedsprincippet, og det vil være at berøve de levende væsener for muligheden for den egen erfaring at få den visdom, som er et problem. Altså princippet i det er, at til syvende og sidst finder man altid viden og visdom ligegyldigt hvilken form for viden man har. Er der dog ikke en praktisk grænse ved, at for eksempel brug af narkotika, når man bruger så meget, som man disponerer af det, så dør ikke? Er der en grænse, er en midlertidig grænse i hvert fald? Ja, og hvor man kan sige, der er ikke længere i hvert fald ikke en denne inkarnation. Ja, ja, ja. Og i næste senere inkarnationer, så kan man så blive født jo med en meget alleteret organisme. Måske ikke blive født med, altså med en medfødt lidelse, måske åndssvaghed eller noget i den retning, ikke? Og der kan man så sige, for at føre din tankegang videre, Erik, at hvis vedkommende så altså i et senere liv netop ikke er i stand til at klare sig selv, så kommer det jo under beskyttelse, så kommer det under forsorg. Og der kommer så ligesom det guddommelige sikkerhedsnet ind, og sætter netop den grænse, som forhindrer det, som forhindrer individet i at blive helt ud. Ikke? Det kan man ikke, vel? Der er den grænse, der netop er bestemt af, at vi kan ikke udrydde vores egen eksistens. Det kan vi ikke. Men vi kan nedbryde vores sundhed, ja, hvordan skal man udtrykke, vi kan nedbryde det til et minimum. Hvordan så vil vi lide, det ved jeg ikke, vel, men det kan bryde det meget, meget, meget langt. Det kan vi jo se eksempler på omkring os i samfundet. Ja? Hvis vi har en fri vide, hvordan vil det forklare, at vi er i søvn og drømme om sin egen fremtid i en opbygning? Ja, det er det, man kalder for prækognition, ikke? Ja, det er rigtigt. Det kan man godt. Men se, der skal vi så lige lægge til. Altså, der er jo nogle mennesker, det ved vi, som har den evne i større udstrækning end andre, på en eller anden måde, som er svært at forklare, at få visioner af fremtidige begivenheder, ikke? Og som også kan udtales om andre mennesker senere vil komme ud fra. Men der er det meget interessant at lægge mærke til, at det er jo ikke, der er ikke en 100% opfyldelse eller træfsikkerhed. Altså de tilfælde og de udtalelser, jeg har været berørt med, de mennesker, der har sådan en evne, de har sagt noget i retning af, ja, måske 2/3 eller sådan noget lignende går i opfyldelse. Men om det er 2/3 eller 4/5, det er den forbindelse underordnet. Men det, jeg vil frem til, det er, at fremtiden, den ligger ikke, ud fra Martinus tankegang, 100% fast. Men i betragtning af den levevis, vi har haft indtil nu, de valg, vi har gjort indtil nu, de ting, vi har sået indtil nu, så kan man sige, som det står lige nu, så står du til, at der vil ske det her. Men lige indtil det sker, der kan der jo indføre nye faktorer. Der kan man træffe nye valg, der kan man gå andre veje, gøre andre ting. Så frem man altså giver anledning til det, jamen så kan det altså ændres lige indtil det tidspunkt. Se, det er, at man i den åndelige verden under tiden kan se, hvad der vil ske i fremtiden. Det er jo ikke noget mærkeligt noget. Men det hænger sammen med, fortæller Martinus, at den åndelige verden, det er den primære verden i forhold til den fysiske. Den fysiske verden, det er en virkningsverden. Og den åndelige, den stråleform, den energier, altså den tredje verden, det er en årsagsverden. Og derfor sker alle ting faktisk på den åndelige plan, før det sker på den fysiske plan.
Men på den anden side, så er det ikke alt, hvad der sker på dette åndelige plan, der sker på den infysiske verden. Det er vi selv med til, lige kan man sige, lige ind til selve episoden indtræder, at der har vi mulighed for, om man så må sige, at styre det. Det kan jeg så ikke give nogen forklaring på, hvordan det kan være, at der kan være specielle tilfælde, der ligesom gør sig gældende i den sag. Det kan jeg ikke sige. Ja, jeg må også indrømme at sige, at det er ikke noget område, som Martinus sådan specielt har beskæftiget sig meget med. Jeg tror ikke, at man har sagt ret meget mere om det, end det, jeg lige har givet udtryk for her, at det er en primær verden. Det er jo sker ting, jeg før det. Men på den anden side, faktisk samtidig altså, understreger, at vi er ikke nogen altså, robotter i den forstand, altså, at tingene, vores fremtid, ligger fuldstændig fast. Der er store ting, som ligger fast. Store begivenheder, afgørende begivenheder. Men jeg tror, man kan sige det på den måde, at jo mere man går ned i detaljen i ting og sager, kunne være på en måde, den kan også være på en anden måde. Jo større er, hvad skal man sige, valgmulighederne og fleksibiliteten. Men der er givetvis nogle store ting, som er i den grad, knyttet til hele den udviklingslinje, vi har haft måske i flere inkarnationer, og den skæbne, vi har sået. Så det må, vende tilbage på en eller anden ret defineret. Det formoder jeg, det er større ting, det som drejer sig om. Ja, det kunne man godt, men det er jeg helt sikker på, at det vil Martinus møde på. Det er jeg helt sikker på, vores frivillige, den er ikke historisk. Men netop det forhold der, at man kan opleve ting, psykisk klaveriat, som senere indtræder, det skyldes, som sagt, at det er et hurtigere plan. Altså, det er der tingene, først lægger sig til rette, ud fra det skæbnemønster, der allerede er skabt. Men så længe det ikke er sket i den fysiske verden, så er det ikke. Men jeg mener, når jeg har tænkt, at det er det, de andre gør i form af tror, at det kalder sig ekstrapolation. En udvikling, der går sådan, at komme der til den, vi får til. Hvis det ikke, der sker noget i form til, så kalder det ekstrapolation. Og i mange tilfælde vil det jo netop gå sådan. Fordi man kan godt sige, at hvis man starter herfra, så rammer man lige ud af landevejen. Så kommer man til Randers, men mindre man drejer af til en af tiden, så kommer man til halvdelen af landevejen. Altså, jeg har selv dannet mig en forestilling om, hvordan altså en sammenligning fra vores teknik af, hvordan jeg kunne tænke mig, at det sker. Nemlig det at sammenligning fra de store moderne skibe som kampbåde, der har i styrrummet, der har de en skærm, ikke? Som med stiftede linjer, nu er det ikke så meget ofte, der viser, hvor skibet ville havne, hvis det sejler 30 grader mod nordvest, eller 45 grader mod nordvest. Ikke? Altså hvis man drejer på en håndtag til de 30 grader, så kommer der en stiftede linje på skærmen, der viser, jamen så kommer vi der. Og hvis det drejer så meget, så havner man der. Ikke? Det vil sige, at man på et tidspunkt, før begivenheden indtrådt, kan sige, hvis vi fortsætter den kurs, vi er på nu, så vil vi om 10 minutter eller en halv time være i den position. Ikke? Det vil sige, at skærmen i den her symbolik, der repræsenterer den åndelige verden, hvor man ligesom kan præsentere tingene først, før de bliver effektueret, men med ændringsmuligheden. Altså skærmen siger kun, hvis man fortsætter, så havner vi der om 10 minutter. Ja.
få dem i tankegang. Men det er altså ligesom min private lille gennemstrækket forsøg på at forstå det her. Det her. Det er det samme, som hvis jeg skal nå til Randers på et tæt tidspunkt, der skal jeg regne ud, når jeg har 20 km tilbage. Så skal jeg komme der på et kvarter, så det kører 10 km. Jo. Det er jo det samme. Ja. Jeg kan også tænke, at inden man når så langt, så har man fået så mange bedre, at man ikke får brug på den. Og dermed udsender en anden psykisk udstråling. Ja. Og det er nemlig også afgørende for, om det indtræder, det ja. Hvis det nu er det ubehageligt, ja. Eller det ikke indtræder, ikke? Jo, og om det på det tidspunkt er i sensor karma, om det er i pårørende, og så videre, altså også lidt af i gang. Det passer ind i det samme. Det må være fantastisk. Ja. Jo, men det kan jo også være, at det sker. Men altså, hvis man så har fået den åndelige udvikling, som erfaringerne giver, så tager man det på en anden måde, men vi har taget det på før måske på en tidligere inkarnation. Ja, absolut. Så altså begivenheden kan godt indskræftes, men der er forskellige måder, som mennesker tager det på. Alt efter deres udvikling for en, ikke? Er det ikke rigtigt? Absolut. Absolut. Nu var det sådan en speciel problemstilling, ikke? Jeg kan nok ikke komme den videre, men jeg tror, vi skal gå over til at høre, at der er nogle andre ting. Hvad er det, du siger? Kan man konkludere, at levende væsener under udvikling er sådan, at levende væsener under udvikling er konstant, og har været konstant, og alt i den hele konstant? Ja, du kan bare udvide det og sige, at sådan er levende væsener er konstant overhovedet. Ja, for det må være den følgende teori der om, at det må det være. Og ikke dybt kommer til. Nemlig. Det er jo sådan set en god parallel til fysikkens lov om energiens konstans i universet, ikke? Ja, det er det. Der er ikke nogen, der kan komme nye væsner til, og skal komme bare. Ja, i og med, at de er evige, ikke? Ja, levende væsner.